Det er vinter. Det er koldt udenfor. Jeg sidder indenfor og prøver at få mit hoved omkring den der SRP. Jeg husker tilbage på, hvad min far sagde. Med den der indstilling, så bliver din SRP bare aldrig til noget. Du bliver simpelthen nødt til at finde ud af, hvad en SRP er, før du overhovedet begynder at lave en. Sådan der gør man bare ikke. Jeg får en idé. Måske skal jeg spørge nogen til råds. Men hvorhenne? Jeg frygter den her opgave. Jeg er bange for, hvad jeg gør, når det, de i Hollywood kalder en writer's block, kommer snigende. Hvordan kommer jeg ud af den krise? Det er taget på Viby Gymnasium i dag, for at blive lidt klogere på. Okay, Søren, hvis man føler, man er gået i stå med sin SAP-projekt, hvad er så dit bedste råd til eleverne? Løb en tur! Man kan løbe en tur! Så går man sig en tur. Ud og få noget frisk luft. Man kan gå en tur. Lone, hvad gør man, når man sidder derhjemme og skal skrive sin SAP, og så mærker man the writer's block kom snigende? Så bruger man noget tid på, og det lyder meget kedeligt, men det virker, man bruger noget tid på at lave en plan. Man deler resten af opgaven ind, så det passer med resten af de dage, man har tilbage. Gør det samme, som hvis du skal spise en elefant. En bid ad gangen. For en metafor. Tag det! Bid! For bid! Man sidder derhjemme, man har et eller andet større projekt. Rengøring. Er det stressende eller afstressende? Det kan godt være afstressende. Rengøring, det er altså super godt til, hvis du er stresset af, mens du bliver stresset over, at du ikke kan finde ud af at komme videre i din SAP. Også her! Du er derhjemme. Kom og skriv en aflevering. Du går i stå. Hvad er bedst? Juicebrik eller sådan en lille 25 cl kakao? En lille kakao. Du føler, du er ved at gå i stå. Hvad for noget mad laver du så til lige at komme ovenpå igen? Hvad jeg laver? Jeg laver smørbrød for det meste, når jeg sidder og hygger mig derhjemme. Ordentlig gang smørbrød med det hele. Skinke. Skinke det hele. Leverpostej, dyrlingssnap med rullepølse, skinke, alting. Pedellerne går aldrig i stå, og vi arbejder os ud af det. Vil du betegne dans som en afstressende ting? Ja, det er dejligt. Det hjælper mig virkelig, især i sådan en periode, hvor at man sidder og skal stress, så det er rart bare lige at kunne få lov til at komme ud og give den gas. Det er fint. Man kan altså også danse. To. Selvom jeg har snakket med rigtig mange kloge mennesker i dag, så mangler jeg lidt nogen, der rent faktisk har haft hænderne nede i spinaten. Nogen, der rent faktisk har skrevet en SAP, men der går jo som bekendt ikke nogen fjerdegear på Viby Gymnasium. Eller vent. Dante? Ja? Dante, har du tid til at snakke om SAP lige super hurtigt? Prøv lige to sekunder. Ja, okay. Hvad så? Ja, okay. Lad os lige sætte os ind i varmen. Synes du ikke det? Dante, nu har du jo skrevet SAP. Yes. Men da du ligesom var i gang med din opgave, hvad gjorde du så, når du følte, du var ved at gå lidt i stå? Altså, for det første, så vil mit bedste råd være at holde nok pauser. Fordi det, der sker, når man skriver SAP i forhold til en normal opgave, det er, at du kommer til at sætte dig helt vildt godt ind i stoffet, og du kommer til at engagere dig mere i den, end du normalt vil gøre. Og derfor kan du også godt have en tendens til at bare vil fortsætte i rigtig, rigtig lang tid. Men det skal du lade være med, fordi så går du først død. Så tag nogle 10 minutters pauser udenfor. Træk noget frisk luft. Det har været en lang og sej kamp at blive klogere på, hvordan man skriver SAP. Men jeg føler, at jeg er blevet klogere. Jeg har lært lidt om, hvordan man skal håndtere the writer's block, når det kommer snigende. Er det en kakaobrik? Er det en dyrlægens natmad? Er det måske at fragmentere opgaven op i mindre stykker, så den bliver mere overskuelig? Ja, jeg ved det ikke. Men redskaber er der i hvert fald ikke mangel på. Nu skal du ud og skrive din SAP. Held og lykke. And his grin may be white, but he